Hej alle sammen, det her det er mit fyrværkeriåret 2013-2014. Jeg starter med lidt småkrudt. Jeg har ikke så meget i år. Det her det er faktisk det eneste småkrudt, jeg har. Jeg har også været 2 batterier i. Men det er de 2 batterier, tror jeg. Der er sådan cirka... Jeg ved ikke, hvor mange små der siger. Der er 3, der er et par stykker her. Så er der et medium. Og i de små her, der er der 0,7 gram nanoenergi. Og medium, det er der 3 gram i. Jeg kan slet ikke se det. Og her er der 4,5 gram i. Og så har jeg også nogle her Ground Flowers fra Classic Fireworks med 1,8 gram i. Står deroppe et eller andet sted. Jeg kan ikke se det. Så nye bruskrudt. Det er mange her. Som I kan se, det er det lille junior-sortiment med alle de kendte dele. Så også 3 fontæner, Happiness, snortoppe, glædeligt, Cracking Balls, Bluetooth, Romerlis og hvad fanden, Jumping Jacks. Jeg glemte lige. Og så har jeg også den her. Sådan en, som bare hakker ned i jorden, og så står raket her på den. Og jeg har også en stormlighter derinde, men jeg gider ikke tage den ud. Så herover. Så herover har I en himmelstrøg med, ja, der var 12 raketter, men jeg har taget lidt som rest. Så med dem her, så er lidt som rest og skudt nogle af. I de store her, hvor der er en guldpalme, en rød palme og endnu en guldpalme, der er også en purple og en grøn. Her. I dem er der 44,1 gram nanoenergi, det står der. Og så er der også red palm. Det holder bare 4 stykker. Og der er 21,2 gram i. Og så er der de små green pony. Det der er også peony. Det der er også peony, bare grøn. Der er der 12 gram i de små. Så det er super godt, man. Men jeg er ret selv for 100 kroner, tror jeg det var. Og så her ved siden af, der har jeg de her de her. Der er sådan 4 raketter med forskellige effekter. Og jeg har gemt en af hver. Det er sådan store, som raketter. Her, sådan der ser de ud. Og i den her, der er der krone, palme i det smukkeste guld. Og der er 74,4 gram nanoenergi. Og i den her, det er blomsterkrone i guld og glitter. Det er 74,4 gram nanoenergi. Så hvis jeg husker. Ja. Og så, jeg har også nogle batterier, nogle raketter derhjemme. Men så er de store ting, jeg har i år her, det er så er det mange, der har blæst for at se her. I mængden. Der føltes lidt her orkan med sådan pænt stor kaliber. Her står der står 16 skud, 29 mm og 289,6 gram krudt i. Og det kan kategori 2, næsten en 3, tror jeg. Ja. Ja. Det var det batteri. Så har vi sådan et her Tornado. Det er sådan en rød batteri. Tornado står også der. 30 skud, 25 mm og
480 gram nærmest i. 25 ml. Virkelig stort batteri det her. Som I kan se. Det fryser lidt. Ja, jeg bærer det lige ned, det skal jeg tage. Så har vi klokken 12 batteri. Torden, 100 skud. Så jeg tror ikke, det er særlig stort nu. Jeg går lige herop. Her kan jeg se 100 skud i 20 mm kaliber, og der er 990 gram nærvægt i torden. Ja. Så det var alt mit batteri, jeg havde med at sige. Det var fandme Skallerup-kit, hedder det. Alt det her, og så min far, han købte de der små batterier. Det her, det var så det, som jeg sådan ses YouTube.